Hey. Det er en part 2, det her. Part 2 af ASMR. Part 2. I kan lige få den bedste ASMR fra sidste video. Fordi jeg kom til at pause den før. Fordi hun skulle vise sin væg. Så hører jeg lige den. Og det er 100% den bedste. Og prøv at se også det. Man kan også holde ASMR med pakken. Og prøv at se. Og så er den her. Den var god. Og prøv at høre det her. Der er nogle pillexister rakket af. Prøv at høre. Nå, ja, vi mangler stadig 2 ting. 2 ting. Klamme, fløde, protein, jordbær. Okay, 3, 2, 1. Så er I klar? Det er så klamt ud. Det var ASMR for den. Smukt syg. Og bare rolig, jeg spiller bare det her ud. Sådan der, jeg skal lige. Sådan der, nu. Så nu cutter Nova. Simpelthen, hun er lige her med at klippe en aprikos over. Det går godt. Sådan der fik du klippet den over. Så det her er min halvdel, og Johanne, hun fik kernen. Ja. Okay, så det. Okay. Og vi har allerede smagt den her, så det taler vi i gang. Ja, jamen det er ASMR. Det glemte jeg. Er I klar? 3, 2, 1. Super god ASMR. Ja. Skrald der sur. Ja. Hvis man lader være med at spise skralden. Hvad? Hvis man lader være med at spise skralden, ikke også? Faktisk når de smager virkelig godt. Det var jeg lige ude i dag. Bare. Og så var faktisk, når det smager virkelig godt, for det var det ude i dag. Fandt du først ud af det i dag? Skal vi så ikke bare dele dem her nu? Jo, nu skal jeg det, fordi det smager godt. Hen. Skal vi bare... Ja. Ups. Lige meget, jeg støvsuger bare på min seng. Jeg tror allerede støvsuger i længe dag. Lige meget. Nå, men ja, var det derfor den ASMR? Ja, det tror jeg. Vi ses! Ej, jeg var lige på den der.